Hej guys, jeg har været så heldig at modtage en pakke fra Hydrink, så den tænker jeg lige at få åbnet med jer. Ej, wow, den er virkelig flot. Ej, der er mange pots med. Ej, den er sådan en virkelig cute pink farve. Og som I kan se, har jeg fået en masse af de der sådan pots med, eller hvad man lige siger. Som sådan er dem, der skulle give sådan en smag, men det er bare vand, man drikker. Nu skal vi sådan sætte almindelig vand i, og så skal vi tage potsen på, og så skulle det sådan smage af den der. Og det er som sagt bare helt almindelig vand fra vandhanen. Og nu tager jeg en af de her pots på. Og jeg tænker, at vi prøver ananas. Ej, den dufter så godt. Så det du gør, det er, at du sådan tager den på, og så hiver du lige op, når du sådan vil have den aktiveret, eller hvad man siger. Så den sådan sidder sådan her. Det er sjovt. Det smager virkelig godt faktisk. Og den har altså den fineste farve. Og du kan også få den i en hel masse andre farver inde på deres hjemmeside. Jeg synes helt sikkert, at du skal gå ud og finde din egen Hydrink. Drik du.